står nu ved indgangsdøren i vores nye Detlefs campingvogn. Her har vi et skab. Halløj. Så er der soveafdeling til drengene. Og endnu et skab. En skydedør, som kan rulles for ned mod børnesoveafdeling. Hvis de skulle få lyst til at gå tidligt ud, så er døren lige der. Så har vi her en lille sædegruppe. Et vindue med et bord. Og en ny lampeskærm til fortællet. Selvom den anden jo var nyselig. Og så over for sædegruppen, der ser vi køkkenet med en lille pose, der skal sættes på plads til kosmuti. Lidt lys, nogle skabe, som om der ikke lige gemte sig. Hvad har vi? Jo, jeg tror, der er 3 kogeplader. Men det har jo ikke noget med grill at gøre. Og så er der nogle dejlige køkkenskabe. En dejlig ovn med ventilation til forenden og bagenden. Ultraheat. Det vil sige elvarme bag ovnen, så man kan køre uden gas. Herinde styring af gulvvarme og diverse el. Ikke mindst har man her et noget dunkelt, men dog interessant teknikrum. Her er der mulighed for at sætte et fjernsyn op mellem sofagruppe og soveafdeling, som så kan roteres på en arm. Bagerst fransk dobbeltseng. Et vindue i siden. Ikke noget vindue bag. Helt mørklagt. Dejligt, så kan man sove længe. Ved siden af, når vi kigger fra den franske dobbeltseng og ind, så har vi et toilet med et lille materet vindue. En håndvask, spejl, pornobelysning, skab og en bruseniche. Det var så ikke for brusenichens skyld, vi købte vognen. Så der var lidt om indretningen i en Detlefs.